Hej og velkommen til den her video. Det her er et kæmpe hus. Oh my god. Se lige der her. Oh my god. Jamen jeg skal lige se det igen. Holy crap. Der er en kat. Og du er sådan en, man brugt til at tage ting. Og det her. What? Okay. Nej, Emil, jeg er ikke lige nu. Oh my god. Nå, der får. Mia tige stille. Den her vej. Ja. Nå, videre til næste hus. Og der er vildt lavt til. Her er så flot. Nå, der er lige en bænk. Ja. Er det ikke en kønge? Videre til næste. Min søster har legit fundet noget, der hænger. Jeg aner ikke, hvad det er. Hvad filan er det? Kan I ikke se det derhen? Det er sådan en ting til at lave musik, eller hvad? Måske er det en guld. Jeg ved ikke, om vi kan se, der er noget, der hænger. Det er det sgu. Se her. Jeg vil ikke føle sikkert på at sidde på den der gynge. Skal jeg prøve? Det ligner ikke en gynge. Okay, så prøv lige at filme. Jeg skal lige op. Okay. Benjamin, det her er en meget god gynge. Hvis du gynger bagom, så rammer det træet. Jeg er vildt bange. Oh my god. Den holder ikke. Den holder. Farmor, tror du, jeg kan komme op på den her? Men Benjamin, det er ikke gynge, hvis du kommer derop på grund af, så vil du ramme træet bagved dig. Eller det træ, som du... Benjamin, det sidder ikke fast. Det går jeg ikke. Oh my god. Jeg fik et kæmpe chok. Holy shit. Der er meget brand. Det tror jeg nok vil kunne gå mange år i vores brændeskole. Jamen, vi skal den anden vej. Videre til næste. Så går vi videre. Det der er nice. Okay, vi skal ind i det 100%. Det her skal vi ind i. Oh my god. Okay, det her er godt lavet. Okay, det her skal jeg lige se. 10 ud af 10. Det knirker. Og derovre op sov man også, tror jeg. Yes. Nej, heroppe, Benjamin. Heroppe. What? Hvordan kan man komme der? Prøv at se, det er oppe over døren. Der er sådan et Ja, men Benjamin, se det her til vinduet der. Okay, se her. Snoren. Prøv at se de koskin her. Ej, hvor er de flotte. Yeah. Ja, se, det ser ud til at være mere moderne. Det her er meget moderne, men jeg vil ikke bo i det. Det er også nogle andre sten, de har til gulv. Jeg tror, jeg ved, hvad det her er til at hakke. Nej, jeg tror, det er til at kværne korn. Jamen, det er også det, jeg mener. Benjamin, se. Det her også er åbnet den. Der er endnu et vindue. For de skulle selv kværne korn. Benjamin. Se. De har vist vinduer, som de kan kigge ud af. What? Smart om natten. Oh my god. Nå, nu skal jeg lige se den der snor. Se her. Hvad mener jeg om sådan Den går op. Det er deres spisebord. Nej, jeg skal lige. De også selv lavet. Den går op der hele vejen hen til vinduet. Og så hvis man gør et eller andet her, Vi kan godt se. Jeg så tror, kan du den. bare sådan gør sådan her. Og så bare Men du skal ikke gøre noget, Emil. Du skal Og ikke så gøre bare hiver Det er jo ikke så gammelt. det her. Oh my god, det her. Der ligger også et noget. Er det her et baseball? Ej, prøv at se den der er skåret ud. Jeg tror, det er til at lave brød, sådan til at få brødet til at være langt. Nej, Har du set de for mig hold lige. billeder? For mig hold lige. Har du set dem bagved mig, Benjamin? Okay, det kunne egentlig godt ligne. Har du set de to figurer? Ja, jeg tror egentlig godt, det her kunne være sådan noget til at gøre. Altså det her. En ovn, som vi lige kan sige. Jeg tror, man kunne gøre det her med brødet med det. Og sådan rulle dejen ud. Ja, det er også det, jeg mener. Der. Det har du vist ret i. Okay, Godt tænkt, Emilie. nu finder vi lige noget andet, hvis der er noget mere.
Så viser jeg dig her det lige, okay? Det er godt være. Du. Men vi kan godt se, der er de blevet dygtigere fra de første huse, Okay. vi så. Og så til det her. Der er flere. Oh my god, se! Der er bestemt. Ej, nej. Ja, der er bestik. Se. Ja. Nice. Men ved du, Nice, der er nice, flere af de der. Hvad for noget? Altså prøv at tænke, hvor mange der har Nå, siddet og videre spist til her. næste ting. Hvad er det, der hænger der? Så derfor binder de smykkerne bag. Ja, Ej, Emil. de har ikke haft det smykkeskrin, men så kunne de hænge det op der. Mm. Der er noget, der går i stykker her. Nå, Ja. Se her. Her er der bueskydning til. Hvis man rammer imellem der, altså det her, så tror jeg, man har pletsen. Ja, videre til næste. Der er et telt. Nice. Det her er vildt godt lavet. Der er en mark! Hold da op, hvor er den stor. Nej, den må ikke komme ind. Ej! Det her er den moderne hus. Jeg kan se et vindue. Jamen, det er ikke åbent. Okay. Det her træ er perfekt. Og jeg skal lige røre ved det. Det er slibet. Men venlig, se deroppe. ja, ej, det er også lavet flot. Oh my god. Det Ja. der er vildt godt lavet. Det ligner nogle drager. Må jeg look inside here? Wow. Wow. Nice. Vi har fundet nogle ben. Jeg ved ikke, hvad for nogle knogler det er. Der er også lige en fjer. Det ligner en fra en fasan. Oh my god, hvor cool. Mm. Nice. Så har vi den dejlige natur igen. Der er en sti. Der er en sti her. Dejlig grønt. Benjamin, kom så. Okay. Nej, hvor er det dejligt grønt her. Dejligt grønt igen. Det her er jo den samme vej, føler jeg. What? Hvad er der? Det er til Mark. Så kommer vi til det her hus igen. Oh my god! Der var en vips, der fløj ind i mig. Dejligt. Og røde kirsebær. Hvor er der kirsebær? Kirsebær, kom her. Er der nogen, der vil have en? Jeg kan ikke lide kirsebær. Kan du ikke? Nej. Jeg ved ikke engang, hvad kirsebær er. Kirsebær. Der. Tak så ikke. Kan du lige holde? De smager godt. Vil du have en, Emilie? Nej. De smager godt. Men kan du lige filme? Den trillede. Det er bye bye. Der var lige en ærekop hen ved den, så du skal ikke spise den. Liv der. De smager godt. Yes, sir. Nej, ikke gør det. Der er en begge bider. Fuck det. Nej, men jeg må få begge biderne væk. Okay, væk. Der er helt vist begge bider i den. Nice. Nu er vi på. Okay. Ja. Vil du en ting? Det her er godt lavet. Er det her? Nej. Der er fugleklatter. Okay, der er meget grønt Der er også her. 3 stier. Okay. Vi tager bare den lige ud. Nej, der er 4. Nej, jeg kan 3. Jeg tror lige, det Vi tager bare liv. Vi er liv. Yep. Der er helt grønhed. Nice. Der er ikke noget galt. Hvad er det? Hvad er det? Det ved jeg da ikke. Det ved jeg heller ikke. Det er først bare. Videre til næste ting. Vi skal ned til havet. Okay, vi har lige fundet en ting med en halskæde. Eller Emilie har. Den her er da meget nice. Figurerne. Okay. Videre til vandet. Yes, vi kigger. Ej, hvorfor er der så mange af dem? Benjamin, der er et skelet. Benjamin, der. Jeg hader. Se, nej, Emil, det her er lidt ligesom sværd i stenen. Er du ikke enig? Emil, så du det engang? Jo, så er det godt. Okay, jeg skal lige se. Emil, jeg har hørt, hvis man... Emilie!
Ikke noget. Var der Der er mere grønt. der er en lyd? Nu er vi ved at være Modne endnu. Er der nødder? Ja, men de er jo ikke modne endnu. Der er gjort tegn til det. Jamen, der er ikke noget i endnu, men Nice. Vi er næsten ved at være ved enden, desværre. Så vi skal næsten slutte den her video af. Vi skal lige finde noget. Og se om det er noget, vi gerne vil have. Så der går vi ind i butikken. 3, 2, 1. Nu så er vi herinde i butikken. Er det okay? Ja, det skal vi. Hvad er det her? En fløjte. Det var en fløjte. den der, du fik af farfar forresten. Hvad for en? Hvad var den her? Kazoo.